Teknikpakke med 10,25 tommer touchscreen, designpakke med mørktonede ruder, førerassistentpakke, fuld LED inklusiv dynamisk blinklys, velkomstlys i sidespejlen og velkomstceremoni i baglygterne. Beats audio inklusiv 9 højttalere, garanti for stor lyd. Velkommen til Bilbasen Guide. Jeg har lige listet ekstra udstyr op på to tilfældige biler. Den ene, det er Celeron ST. Den anden, det er den nye Hyundai i20. Næsten alle købere af nye biler står med et stort udvalg af udstyrsvarianter og ekstra udstyr, når der skal købes ny bil. Noget af det virker nødvendigt, noget af det rigtig fristende, men hvad skal man egentlig vælge, når det kommer til ekstra udstyr, og hvilken udstyrsvariant skal man vælge? Men måske vigtigst af alt, holder du pengene hjemme, når du køber en masse ekstra udstyr til din bil? Der er en helt klar tendens, som du kan bruge som tommelfingerregel, når det gælder tilkøb af ekstraudstyr. Som grundregel, der får du ikke pengene ind igen, når du investerer i ekstraudstyr. Med andre ord, tager du de kritiske briller på, ja, så er det som udgangspunkt sådan, at pengene er tabt. Men så er der selvfølgelig også herlighedsværdien i ekstraudstyret. Den glæde, du har af ekstraudstyret, mens du ejer bilen. Min Hyundai i20 1.0 Essential med 100 hestekræfter og dobbeltkoblingsgearkasse, ja, den koster i udgangspunktet uden ekstraudstyr 190.000 kroner. Men det kan ikke gøre det for lige præcis denne bil. Den har ekstraudstyr for næsten 50.000 kroner. Der er komfortpakken til ca. 6.000 kroner, metallagt til 5.500 kroner, alufælge til 9.500 kroner, teknikpakken til 14.000 og så videre og så videre. Meget af det er lækkert udstyr, som vil gøre din bil mere interessant, når den skal sælges, så din bil sælges før naboens. Men de 50.000 kroner, dem ser du altså ikke meget af, når du engang sælger bilen. Der er forskel i forhold til bilens klasse og pris, i forhold til hvad danskerne forventer af udstyr i bilen, når den købes, både som brugt og som ny. Jo større bil, jo mere udstyr forventes der. For en bil som den her, altså en minibil, jamen der vil køberne rigtig gerne have blandt andet alufælge, de vil have varme i sæderne, og de vil gerne have metallagt. I en større bil som Celeron, der vil køberne forvente mere udstyr. Det kan blandt være adaptiv fartpilot, det kan være klimaanlæg med 3 zoner, LED-forlygter, og så kan automatgear også være rigtig attraktiv i den her klasse og op efter. Men ekstra udstyr kan altså give mening i forhold til, når du skal sælge bilen. Jo bredere appel, ja, jo nemmere er det at komme af med bilen. Derfor vil udstyr som original alufælge, en pæn metalfarve, som har bred appel, og så en ting som en trækrog, jamen det vil give rigtig, rigtig stor interesse hos køberne. I stedet for, at du køber en pyntepakke og får eftermonteret nogle uoriginale fælge. Udstyrssammensætningen er altså vigtig for den brede appel og dermed for gensalgsværdien. Men i stedet for at gå amok i ekstraudstyr, jamen så kan det bedre betale sig at gå op i en anden udstyrsvariant, som mange danskere også har gjort i de senere år. Basisudgaven af Hyundai i20, som hedder Pure, den koster 150.000 kroner, og det er jo en fornuftig pris, og den er også ganske udmærket udstyret. Men den mangler faktisk nogle ret vigtige udstyrsdetaljer. Infotainmentanlæg, varme i sæderne, ja, endnu flere detaljer. Den nemme og fornuftige løsning, den ligger lige for, fordi for kun 10.000 kroner mere, så går du op i Essential-udgaven, som er den, jeg sidder i her. Der får du ikke bare de manglende detaljer, du får også digital instrumentering, 10,25 tommer, du får bakkamera, P-sensorer, og du får sågar også rat og gearknop i kunstlæder. På samme måde kan du så heller ikke betale sig at udstyre Essential-modellen her med alufælge, automatisk klimaanlæg og kromester til 20.000 kroner. Fordi den langt bedre udstyret advanced udgave, den koster kun 15.000 kroner mere. Som konklusion så kan jeg sige, at det handler om at tænke strategisk, når du vælger udstyrsvariant og når du vælger ekstra udstyr. Basismodellen er altså heller ikke den model med den laveste afskrivning, fordi præcis som mange nybilskøbere forventer en masse lækker komfort- og sikkerhedsudstyr, så vil brugtbilskøberne gøre det samme. Og til sidst vil jeg igen minde dig om, at du skal ikke gå amok i ekstraudstyr, du skal i stedet gå en udstyrsvariant op. På den måde kan det være nemmere at sælge bilen, når du engang skal af med den igen.